I dag spiller vi Heroes 3. Du har ikke læst op, eller du har det måske, eller det. Det har jeg faktisk ikke engang. Og det er den her bane her, vi spiller nu, Markus. Uff. Nå, det er en god bane. Du får lov til at læse op, og i dag der spiller vi på Impossible Difficulty. Nu har jeg lige glemt at vise, fordi jeg er en fucking nar, men family friendly content all the way. Impossible Difficulty, player starts with no resources, and the computer plays to the best of its ability. Ja, din tur. You have always lived a peaceful life, humbly coexisting with your neighbor in the modest coastal region of the world, whose most intriguing feature was that it was bordered by a deep, dreary marshland. One day, much to everyone's surprise, a traveler emerged from the swamp, telling a tale of not only of riches within the marsh, but an even more fantastic land on the other side. Eager to learn more, you sent scouts into the swamp, but they never returned. At first you thought the scouts were lost, but then a thought occurred to you. Perhaps the land across the swamp was so fantastic that the scouts refused to leave. You share your idea with your neighbor, and he agrees with you. Before you quite realize what is happening, you find yourself agreeing to another. The lions seize these fantastic lands and divide them between you and your neighbor. Nej, ja, de naboer, jeg gælder ret. Og så gør vi dagens første gode gerning. Hoppå! Det var en god ting, der skete lige der, Markus. Jeg får 1000 guld om dagen, yay! Du er altså den bedste til at lyde som en trompet, Markus. Nu lyder du bare som en træt trompet. Jeg er også træt. Okay, artefakten den ligger nede i kælderen. Vi får aldrig fundet den, fordi hvis, når du har set den, så kan jeg ikke se den. Når du ser den, så ser jeg komme. Det er fucking underligt. Ikke tænk på det, Markus. Jeg fortæller dig bare, hvor den er henne, og så må du finde ud af resten. Din tur er, din tur er, din tur er, din tur er. Nu du skal til at tænke, jo. Åh oh, nej. Du kan ikke bare tænke, at man er oh, wow. Det var en artefakt. Det var egentlig det, jeg ville hellere have penge. Jamen det er jo det er også sådan, jeg tænker nogle gange nu, når der bare står sådan, you found an artefakt, åh oh, for helvede. Give me the money, man. Men vi respekterer os selv, og er ikke prostitueret. Men Markus, at være prostitueret, det kan godt være en god ting nogle gange. Jeg har allerede fundet fjenden, Markus. Tillykke. Nå, det er fordi du har den der Riddo Observatory, Redwood Observatory, hvor jeg er fandme tæt på. Men han er ikke så stærk. Redwood Observatory. Ja, de ved selvfølgelig ikke, hvor der er noget sten, vel? Jeg ved desværre ikke, hvor der er noget sten henne, Markus. Du er også bare fake news, du er. Ja. Mit liv er en stor fake news. Åh, mormons. I like months. I like big months and I cannot lie. Two wonder ones can't deny. Åh, er det allerede næste uge? Mhm. Oj. Det der med at bygge markedsplads, det kan jeg ikke. Det er noget med, at man skal bruge træ til det, har jeg lige nogen fortalt mig. Ja. Hvor meget træ har du? To. Du skulle bare sagt, at du skulle bruge træ, Markus. Oh shit, sand er dyr. Oh my god. Det koster sådan 1000, eller why is sand so fucking dyr? Oh my god. Det er sand, sand har farer, hva'? Ja. Og det er sand, ha? That was a good joke, man. I tror. Det har jeg ladt mig fortælle. En eller anden mand. Lots of wool riders. Det lyder heller ikke særlig sjovt. Jeg har ikke tænkt på det. Hvorfor er de alle sammen så freaking fucking strong, man? Why is you so strong? I don't like me. They strong because you know like they strong. They want to piss you off, man. Give me some months, man. That's not months. Oh my god. I am very deedy in need of months. Nu har jeg fandme ind i råd til den town hall. Giv mig det pis. Eller hvad hedder det? Marketplace. Nå, Jesus. Nu skal jeg bare have guldet til det. Den koster den ikke kun 500?
Jo, men jeg tænker til Town Hall. Nå. Nej, de må bevæge sig først. That's cheating, you know. That's... Der er nok mange. Der er to. Der er 25. That's many wolf raiders. Ja. Ej. Det var ikke så smart. Hvad så? Fortæl mig jo i detaljer, hvad der foregår. Jeg kom til at zappe mine egne mænd. Hvorfor? Jeg sagde heller ikke, det var smart, vel? Nej, nej, det siger jeg heller ikke. Det, Markus tænker, der sagde drastiske beslutninger, så mente jeg ikke så drastisk. Der var ikke noget andet at gøre. Nå, så det var logisk, eller hvad? Ja, purely logical. Okay, fair nok. Hvor høj var det, du sagde, din IQ, den var på? 10.000. Oh, damn. I hvert fald. Plus minus, det løs. Ja. Okay. Zap. Zappede du vel ikke din egen mænd igen, vel? Nej, jeg zappede dem. Okay. Hvor roligt. Jeg lærer min lektie. Jeg kan bare være med at høre fra dig, og bare sådan, zap! Lige pludselig viser du bare sådan, nå, jeg døde sgu. Hvordan? Jeg zappede sgu mine egen mennesker. Wow, jeg fik handsker, der gør, at jeg kan bevæge mig længere over land. Kan du forklare mig, hvordan det hænger sammen? Fordi... Du går vel på hænderne, I guess. Jeg ved det. Det tænker jeg. Du har en IQ på 10.000. Ja. Learn secondary skill. Uff. It approached to the strange hut or otherwise which inside studying it. On offensive, as you approach, she turns and speaks. You already know that with I can teach you, I can help you no further. Okay. Det var det. Tak. Vi nu gør jeg det drastiske, Mark. Hvad er det drastiske? Er det noget dumt? Det er jo op og slagt nogle dværge. Åh nej, så er det noget, der tror jeg, at du med dværge. Markus, dem her, de burde ikke være særlig slemme. Jeg har fået et bedre forhold til dværge efter min sidste oplevelse. Nå, det var godt. Shit, mand, jeg har meget god juice her, så jeg har fået de der handsker der. Er du vanvittig? Jeg kan jo gå fucking til Afrika tilbage igen, uden noget problem. Åh, oh, nice. Kan du tage noget sand med tilbage? Nå ja, skal jeg sende noget sand? Nej, du behøver ikke sende mig noget sand nu. Det er lige meget. Okay. Det var godt. Har du guld derimod? Ja, ikke sådan lige... Ikke i de mængder, du ønsker i hvert fald. Okay. Bare sige sådan. Fair nok. Markus, lidt er bedre end ingenting. Det er tanken, der sælger. Jeg mangler 505. Der kan jeg købe min... Ja tak. Hvad nu? De der dværge der, de joinede mig. Det er det, jeg siger. Jeg har fået et bedre forhold til dem. Så ved jeg godt, hvad jeg skal nu. I know my primary objective. Så det var godt at gøre noget drastisk. Fantastisk. Check. Hvorfor skal Chain Lightning være så dyr? Den koster kraftigt med 20 mana. Ja, den skader endda din egen. Det var ikke det, der pointen i det her. Det var ikke det, du skulle tage fra det her. Det var ikke lektion her. Det er alt, hvad jeg har lært af det, Markus. Okay, du har taget den forkerte lektion ved det her. Undskyld, jeg fulgte nok heller ikke helt med i timen. Jeg vil godt slå dem ihjel. Oh nej, dræber du bare hunden? Ja. Fanden, du for et beast. Kan du ikke dræbe de der vampire lords? ja. Selvfølgelig, det gør jeg lige. Jeg tror du selv? Jamen, det var bare et spørgsmål. Det var you. Et simpelt ja-nej spørgsmål. Og jeg siger måske. Ja. Nå, okay. Så er der stadig håb. Du har den gode helgen der, mand. Mig? Ja. Nej. Jo, du har så. Jeg venter bare på, at du vil sige det. Nu får jeg 2.000 guld om dagen. Ja, så kan du lige så godt tage og sende mig noget, ikke? Det er ikke sådan, økonomi fungerer. Jo, Markus. Og jeg får faktisk 2.125. Hold da kæft. Prøv at se her, Markus. Nu gør jeg en tjeneste. Angriber de her fuckhoveder her. Så siger vi, zap! Det skadede en enkelt. Det var en enkelt af de dyre, du. Hvor langt kan ulvemanden gå? Han kan gå 6, 1, 2, 3, 4, 5. Fuck. 1, 2, 3, 4, 5. Fuck. Det var ikke særlig sødt, det der. Hello, friend. How is you? Og så dværgmand, angrib! Uff. I did good. Markus, har du mulighed for at sende mig 1.045? Uha, det er mange penge. Hvis jeg skal sende alle mine penge til dig, så har jeg ikke råd til at opfatte nej, Markus, ved du hvad, vi laver en anden deal. Du skal bare sende mig 45. Okay.
Har du solgt alle de tre eller sådan noget, du sagde? Nej. Jeg har bare 955, og jeg skal bruge 2000, og jeg får 1000 om dagen. Me is good math. Hvad siger de skal have? Eder spørger Eder om 45. Var det kun 45? Mm. Det er sådan cirka der. Jeg tror din matematik den er lidt off. Ja, men jeg har heller ikke klaret folkeskoleklassen endnu. Var din IQ ikke på 10.000? Jo, men derfor har jeg jo ikke lært matematik endnu. Okay. Markus, der må være et eller andet, du er god til. Ja, yeah, heroes. Er det derfor, vi får smæk hele tiden? Ja, det er dig, der får smæk først, hvis du husker rigtigt. Nå ja. 300, så. Kan du sende mig 300? Jeg har 93, skal du klare det? Nej, det er fint nok. Åh, oh, shit, det var ikke det. Jeg var lige ved at lave en dum-dum. En dum-dum? Ja, kender du planer? Ja, jeg har godt hørt om det. Nu kommer der en mand ned til dig, Søren. Det ved du godt, I gør. Op til dig. Men han er fandme ikke særlig stærk. Han kan da lige våge. Han kan lige våge, så kan han. Oh shit, mand. Hvorfor går han ikke derop? Jeg har jo min alf, der giver mig guld heroppe over mit 500 guld om ugen. Meget giver din alf måske, hva? Ja? Ikke nok. Skal du ikke tage spørge sammen til den her town hall? Jo, jeg arbejder på det. Men nu når man ligesom skal have units, fordi jeg har ikke nogen sawmill. Har du ikke det? Nej! Hvor ligger den hen? Jamen jeg er jo ligesom nødt til at, hvad hedder det, at kæmpe mig vej igennem skydemænd med ild, for at jeg ligesom kan komme videre. Hvor er din sawmill den? Jamen den ligger om, den ligger inde bagved det der tog shit, du ved. Fedt. Ja. Men går det godt med at dræbe dem der? Nej. Jamen så... Jamen jeg kan jo ikke gøre andet end at komme videre. Jeg er nødt til at bruge penge for at kunne få units. Hvordan ser det ud lige nu? Det er kun mig, der har mistet units indtil videre. Jeg dræbte to af dem. Kom så, dværge. Angrib. Min stærkeste led i min hær, det er lige nu min dværge. Stopper vi lige jeres vanvidsshow heroppe, ikke? Slut, så kom dværgen og sat med. Det gjorde ondt lige pludselig. Men lad nu være med at bare gå frem og tilbage. Går det godt? Jamen jeg vinder den her, det kan jeg se nu her på det hele. Til at starte med, det er fordi de nemlig har ranged, og de har splash damage. Det var ikke så hyggeligt. Advanced tactics, ja. Lad os få noget mere avanceret taktik. Super. Jeg skal op til min fe, der giver mig guld. Til din fe. Har du godt sådan en fe? Jo, men han har ikke givet mig guld. Han har kun givet mig gems indtil videre. Markus, skal vi ikke bytte fe? Min fe, han skuldrøg i min unit. Har du ikke også en vindmølle over dig? Nej, det tror jeg ikke. Ej, jeg sabbede kraftedet min egen unit igen. Oh my god. Jeg synes lige før, du sagde mistakes learned. Og det var det sidste sab, og det er det sab, der skader mindst. Ja. Nå, okay, så det var planlagt. Ja, det må godt kalde. Hvorfor fanden i... Hey, i helvede! Så har jeg så også snakket med en. Family friendly content. Ja. Hvorfor angriber de den samme mand? Han har jo ikke gjort jer noget. Det var vel også en måde at spørge på. Han er bare din friendly neighborhood. En dværg. I am your neighbor. Stop da. Ja, tænker nok. Læg dig. Tror jeg lige, jeg skal bare sammen. Jeg tror, vi står begge to i henholdsvis samme situation. Er det også noget, du kan ikke godkende til? Jeg kan i hvert fald godt godkende, at min pengepunkt den ikke lige er... Den har sgu tabt bunden. Ja, der er lavvand, men du fik din, mine. Der er en kiste endda, Søren. Den er ikke engang herovre. Jeg har ikke noget svar med. What the fuck? Jo, du har allerede en. Du har overtaget den. Hvad mener du? Nå. Skriv lige idiot på manden på mig, ikke Markus? Så, nu kan du hygge dig med de der vampire lords. Nej Markus, det er jo dit job. Nej, det var også dit job, tror jeg. Jeg tror vist nok lige, vi skriver under på, det var din. Men jeg vil ikke, han gør ondt. Okay, Markus. Nu her, der skal du lige høre ham. Lige om 2 sekunder. Mm. Har du mulighed for at sende mig 810? Ja, det tror jeg godt, men så skal jeg fandme også tage sammen efter det. Okay.
Uff. Men er der nogle ressourcer, du mangler retur? Gems. Det er de der farverige krystaller, ikke? Jo. Jo, hvor mange må du have? Bare et par stykker. Du vil få halvdelen af dem, jeg har. For jeg har ikke en mine til det, og jeg skal bruge gems til at bygge alle mine units. Ja, okay, fair nok. Jeg har nemlig heller ikke nogen mine til det, men jeg har bare fået det af ham her gnomen, der bare danser. Hey, tak. Er du også ude at gå i, ude at lege den der lege, hvor du får 2000 guld nu? Nu får jeg 2000, ja. Har du 200 til års? Jeg har lige præcis 0 nu. Nej, det er fint, jeg sælger bare noget. Fordi det var nemlig derfor, jeg skulle bruge de der 810, så jeg lige præcis har råd. Klart, jeg savler min egen mening. Kæmper du mod de der basilisk? Ja, yeah. That I am doing. Oh shit, der er en greater. Wow, hey. Det var det ikke nogen, der snakker om det her. Der er en greater basilisk imellem. Ja. Gør den nulleren eller? Altså, det er den opklædte version af den. I know. Nej, den er lidt ud. Så, ikke sådan. Nå, okay, faktisk. Det ligger på det sauer. Det gør den nemlig. Japsa! Og det døde de alle sammen. Nemt. Det er sjovt, fordi du skal kæmpe mod sådan en basilisk. De går ikke en skid distance, og jeg har kun archers over med mig. En man of will. Åh, nu skal du ned i mudderet. Ned og sharp i mudderet. Skal du kæmpe mod de der Thunderbirds? Altså, det er den anden stakkels unit, så... Oi! Ej, med dig. Med dig. Skal vi snakke? Skal vi lege? Ham der, du lidt har ham der, den skæggede gamle mand, Mark. Han døde. Ja. Men det gjorde han. Det er ikke rigtigt. Hvad er din plan så nu her, Markus? Har du lagt en slagplan? Min slagplan er at gå ned og dræne. Nu fik jeg 5 gems igen. Nu stopper det kraftedme. Oh my god. Nu går jeg kraftedme hen til din dansende gnome. Jeg har fandme bare givet mig noget guld. Du må gerne gå hen til min dans. Oh. Tak. Har du 700 guld til over, tilfældigvis? Nu har jeg nu liggen. Fantastisk. Penge ikke noget mig her. Nu tager jeg lidt en risky move i game. Hvor mange units har du? Oh. Altså, han har 2 gange several af de der lizard. Plus han er vampyr. Vi gør det. Og roligt, det er ikke farligt. Jeg har styr på, hvad jeg laver. Så nu her med, hvor jeg skal sætte den der frekvens derind, det er sådan, du når lige at sige det der, og så kommer der bare sådan a few moments later, og så er det bare sådan, aaaah, så er du bare død. Oh shit, han har vampire lord. Ja, altså, nogen vil måske mene, at jeg kan tænke det her igennem, ikke? Nej, faktisk. Jeg tvivler stadig lidt på dig, Markus, men fordi at vi er så nær, så er jeg nødt til at stole på dig og støtte dig mindst 1 gang årligt. 1 gang årligt, ja. Mhm. Det vil jeg være den til foråret nu, eller hvad? Det er det, jeg tænker. Så er en vampire der, den har ikke så meget skade her. Og der var han død. Uff. Jeg tror faktisk, han blev rigtig bange, dengang jeg kom one-shotet. Jeg tror, det var hans stærkeste hero, det der. Hans hero heroppe er sgu da egentlig også temmelig ulækker. Ja, det havde jeg faktisk ikke lige set. Nu står du lidt der og sidder fast i mudderet. Oh shit, der er også en der. Og en der. Ja, Søren. I dag skal vi lege en farlig leg, og jeg kunne bruge din hjælp. Det kunne du vel. Nu, Markus, nu tager jeg op til din gnome. Ja, gør det. The sound of magic brings you to the small garden where you attempt to sneak up on a leprechaun who is heavily dancing around and cheering. You try to capture him, but his nimbleness allows you to... Jeg må ikke få noget af ham! Nå, er det jeg har søgt ham? Nej, der stod bare, at jeg ikke måtte. Okay. Eller der stod, at jeg ikke var god nok. Jeg kunne ikke. Han evadede mig. Nå, du er i gang med... Nice. Jeg overtager lige hans base. Jeg tænkte, det kunne være sjovt at prøve. Ja, det lyder også. Der er 3 zombier i, ja. Det er jo fordi, at det... Se på, at du kan klare det, Markus. Ja, jeg kan gøre det lige. Ej, ja. Min base nu! Holy shit, der er egentlig blevet bygget meget. Der er blevet bygget rigtig meget.
Den er sådan ikke blevet opdateret med mig, så lige nu her, der har du 3 zombier ind på basen. I didn't know you cooperated with the living dead, Marcus. The living dead is a friend. Ja, din tur. Nu tjener jeg rigtig mange penge. Ja. Jeg har fået besøg af en ven. Jeg vil ikke kalde det der en ven, men okay. Ja. Din hader strong. Skal jeg ikke ud og dræbe ham? Tror du, jeg kan det? Han har ingen skyde units. Det tror jeg fandme godt, jeg kan. Det har du sgu da heller ikke. Nej, men jeg har magi. Så måske lidt bagslag en gang imellem. Nej, det gør jeg aldrig. Nå nej, det havde jeg lige glemt. How could I forget that? Me stupid, me small brain, me small brain. Lige præcis. Han har fandme meget anti-magi her, Mark. Du er vist en streg og regning, hva' Magnus? Streg og regning, ja, det ser jeg nok. Ej, han er også min. Nej. Han er sådan en type, der gør nulleren alder. Men fortæl mig, Magnus, så sker der detaljer. Fortæl! Jeg har dræbt stort til hele hans her. Det er sådan lige, hvad der sker nu. Kan du ikke få nogle flere detaljer indover? Detaljer. At jeg sabber ham en hel masse. Og det kunne han tage ikke. Han flygtede. For en gang skyld, så går det faktisk okay for os. Skulle du ikke have den der null hot? Jo, men jeg har ikke mere go juice. Vil du... Jeg ved godt, men go juice er ikke så det jeg mest af lige nu. Nu er ligeglad, nu går jeg op til din gnome igen. Ej, han gav mig guld! Ej, det var fedt. Han gav mig 500. That's what we like. Jeg kommer ned til dig i morgen eller i overmorgen, tænker jeg. Når du vil tage min vej. Skal jeg da se, om de der opgraderede beholders der, de vil join mig? De vil lege med dig. Jeg skal ikke lege med mig, de skal bare komme og sige hey, we wish to join, because you are sej. Hvad står så efter det kamp der, eller bare står herinde med mig? Why is you just cool, yes? Du har godt nok gjort dig stærk, imens jeg har været nede og kæmpe. Det er lidt det, der er planen. Undskyld altså. Undskyld altså. Jeg skal lige have en castle. Har du 1000 guld til os? Har du hovedet, så du får 4000 guld? Nej. Men har du 1000 guld til os? 9. Mach appreciated. Jeg skal lige have 5000, Markus, så nu har jeg da sendt jer lige alle mine penge. Ja, men du, han tog dem igen. Jamen, det bliver ikke lige nu. Nu er der, skal du bare have planer om at... Eller du har planer om at gøre et eller andet ekstraordinært, så meget kan jeg regne ud. Ja, men jeg skal have min, sådan jeg får 4000 guld om der. Det er et godt plan, yes. Jeg tænker, at det er en solid start. Ja, så bliver det min plan bagefter. De bliver bare stående, eller ham der, han bliver bare stående. Har du gældet? Ja. Nå, over til min vindmølle. Få noget sand. Hvad vil min gnome give mig? Guld! Ej, du er en rig mand nu, sådan. Det vil jeg gerne diskutere. Har du allerede, sådan du kan købe nu, du mangler bare 10.000 guld, eller hvad? Nu har jeg 303 guld. Jamen har du sådan, du allerede bare skal spare sammen 10.000, eller hvad? Nej, jeg mangler også castle. Skal vi kæmpe mod de der stone golems? Ja. Og den her, den skulle egentlig også være okay solid. Ja, ham her. Men min anden mand, som er min main hero lige nu, har ikke lige den store her at sige. Jeg tror, han er ved at dø, ham der orange, fordi jeg overtog hans base. Lad os da håbe det. Di. Boop. Så er det din tur. Ja. Ja. Det er jo det. Så må jeg nå at tæve de der stone golems der. How many is there, yes boy? Der er 12, 26, 26. 26? That is a lot big number. Wow, de har rimelig meget liv, dem der, må man sige. Nå, de der stone golems? Ja. Men deres god juice, den er sådan cirka også i 0, så... Ja, de kan ikke gå så meget, men de kan fandme holde til nogle tæsk. De kan holde til at få et par på lampen. Ja. De bliver tæskliderlige af at få tæsk. Ja, sådan kan man også vælge at sige det. Var som det der family friendly content, Markus? Ja, det var faktisk ikke helt det, du sagde med, at de ikke har noget god juice. Nej, det er det, jeg mener. De
Altså, banker du dem sønder sammen? Ja, de kan bare, de bliver som sagt tæskeleder, lærer på tæsk, så det går lidt tid. Så du bliver bare ved med at gøre dem tæskeleder, lige ved at blive ved med at slå på dem? Ja, jeg tæver dem godt nok meget. Giv dem nogle smæk! Ui, ja. Jeg døde de. Uff. Undskyld, det tog lidt tid. Hey, det er din tur nu. Kan det alligevel godt blive, må jeg gerne få lov til det? Amars, krydser du fingre? Mhm. Uff. Det gjorde du vist. Ja, den er god fin. Nå. Uff. Bang! Haha. What you gonna do about me now, boy? Nothing, I think so. Huhu. Kom så, dværge. I har overlevet i min hær lige siden starten. You are my most precious unit. Hvordan kan når du kæmper mod ham? Ja! Han skal sgu da bare ligge sig ned og græde i det her mudder. Oh shit, det var ikke min. Ja tak. Det er hvad vi kan lide at se. Faktisk overrasket over, at han egentlig ikke har givet op endnu. Haha. Ja tak. Det kan vi fandme lide det her. Fandme, vil du gøre nu, varmester? Ja, kom du endelig bare tættere på. Bang! Haha! Legs of Legion and Spyglass. Haha! Advanced Lucky Sticks. Jeg er i gang med at spørge sammen til Castle lige nu. Yes, han døde. Uff! Jeg sagde jo, han var død. Men de kæmper også mod hinanden, eller hvad? Nej, det er fordi, at jeg tog hans base. Det var den base, der jeg lige har taget, det var hans. Nå, det var det eneste, han havde? Ja. What the fuck? Marcus, jeg tror faktisk, vi vinder den her, så. Nu skal jeg nok lade være med Jinx. Haha. Haha. Boop. Skal jeg ikke en fucking skid. jeg må igen. Yes. Dø. For helvede. Min dværg. Når du kæmper. Dø. Haha. Nå. Easy. Din tur. Nu kan du kæmpe mod Archers. Juhu. Du får en base mere, eller hvad siger du? Ja. Du kan godt nok baselyderlig. Du kan kæmpe mod de der vampire lords. Måske. Okay. Hvor god en idé synes du selv det var, Marcus? Meget god idé. Okay. Var det drastisk, eller var det gennemtænkt? Super gennemtænkt. Okay. Jeg føler lidt, alle de ting, du gør, det er sådan virkelig gennemtænkt, mens alt det, jeg gør, det er bare drastisk. Hvor mange har de? Ja, de havde fint, i hvert fald 20 stykker eller et eller andet. Oh god, Marcus. Var du sikker på, at det var en god idé? Det er jo så her, hvor jeg siger... Ja, kan du oversætte den sætning til dansk? Okay, sådan semi-okay. Døde de. Nu vil jeg gerne hjem. Vil du gerne hjem? Altså, jeg prøver hjem nu. Mor, jeg vil gerne hjem nu. Har du noget sand? Ja, hvor meget skulle du bruge? Dus. Jeg er sandmester. De kalder mig Sandman. Growth of Gargoyles. Det er jo dig, Markus. Hvad fanden? Nu er der gargoyles over det hele, mand. Jeg har også lige fundet en base. Han ser ikke særlig rar ud, ham der. Jeg har fundet grønt spiller, Markus. Det har du sammen. Men han ser lidt stærk ud for at være helt ærlig. Ja, det synes jeg nemlig også, han gør. Det der med penge, var det noget, du havde noget nok af? Synes jeg har ladet mig fortælle. I hvem har jeg fortalt dig den løgn? Glem at sende mig noget sand. Du har ikke brug for det lige nu. Jeg har brug for sand. I'm addicted. I'm addicted to sand. Det er min fejl, Markus. Det beklager jeg. Så må du være dobbelt op, fordi der er bøde på. Det er fordi, jeg lige havde glemt at fortælle dig, at du er bagudbetalt. I am huge idiot. You don't know what I am doing. I don't have more money for you. Hvor meget skal du bruge? Hvor meget har du, George? Hvor meget skal du bruge? 2.000. Hvis du ikke sender mig 729, så bliver jeg sur. Ej. Hvor er du gavmild, Markus? I know. I know. I'm gavmild. Du løber bare ikke frem, så. Ja, jeg skal op til mit shitboy. My crib. Hvordan skal jeg så kunne dræbe ham, hva'?
Nu glemte jeg at sende dig sand igen, Mark. Du er så dum. Magne, Markus, nu har jeg da skrevet det på min huskeliste. Send sand til Markus. Yes. I used all my money. Holla holla gada dolla dolla. Vil du ned og slås mod ham? Jeg skal fandme ikke ned og slås mod ham. Det kan jeg godt tælle dig. Du har drikket dit af vampire lort. Det må du ikke forbrabe. Jamen det tænker jeg, det var din chance. Jamen vi bliver lige enige om, det var din chance. Men Markus, der er sket nogle ændringer. Nå. Min huskeliste er blevet ændret. Der er sket en fejl. Ja. Jeg mangler krystaller og gems. Ja, hvor mange? 6 krystaller og 3 gems. Er det for meget? Nej, nej, det var det ikke. og sand også. Der kom lidt sand, Markus. Jeg synes også, jeg er ved at betale for det nu. Nu mangler jeg sand. Okay, så sender jeg tilbage. Jeg skal bare bruge en sand. Kan du klare et enkelt sandkorn? Ej, jeg skulle også bruge 3. Det sagde du ikke noget om. Nej, det sagde jeg ikke noget om, fordi glemte jeg lidt. Så hvis du sender et enkelt sandkorn, så skal du nok få 3. Har du ikke også lagt mærke til mig, at der ligger sådan en kæmpe stor skov lige i nærheden af der, hvor du bor? Kan du ikke bare fælde nogle træer? Nej, det er imod min tro-retning. Hvad tror du på? Sand. Åh, det var det der sand, vi kom fra. Var det ikke sådan, det var? Jo, bare et enkelt sandkorn fra Afrika. Eller hvis du har noget af det finere kvalitet fra Syrien, det vil også være godt. Men det er fin kvalitet, eller hvad? Jeg kender mit sand. Men skulle du have 3? Ja. Nu glemte jeg at sende 3 til dig, Markus, fordi du ikke sagde noget. Har Mods 3 jo need boy, helt agtigt. Jeg mangler ikke noget nu, fordi nu får jeg en ny tur. Så jeg skal ikke sende dig noget? No. I need some money, you got the money. Det er desværre ikke lige noget, jeg er bagen med, at jeg kan give dig ekstra. Beklager. Du er også bare så grådig. Altså, hvem er det, der har mest sand af os to? Det er mig, jeg er sandkong. Ja. Ja, præcis. Du stjal lidt min titel, så hvem er det nu, der er grådig? Nej, hvor kommer de godt nok tæt på, grøn. Sådan lidt sådan too close comfort-agtigt. Jeg er sådan lidt bange for, at de faktisk overtager min base nu. Nej, Markus, det gør de ikke. Jeg må, at vi sætter fod ned i jorden, og så siger vi, nej, nej. Gidur. Du lød mere begejstret end en 5-årigs første tur i Tivoli. Jamen, du stiller. Ej. Er du mand for at sende mig nogen? Hvor mange vil du have? Jeg skal ikke bruge nogen. Okay. Nej. Så er jeg ikke en mand for det. Oh, Søren, der er en tanflare, du kan fuck med. Det er også det, jeg tænker mig. Det er da også det, der står på min to-do-list. Kan du ikke se, den står deroppe i hjørnet? Nej, det kan jeg faktisk ikke. Hvad står der på din to-do-list? Der står, at smadre ham her den grønne spiller fucking sønder sammen, så går du over base. Det lyder som en god ting på din to-do-list. Ja, fordi så tager jeg den svære del af den. Du tager hans værdighed. Svære del, blev der sagt. Jeg tror du sagde hans værdighed, men okay. Det er det samme. Min værdighed. Min ærlighed. Er det ikke det, jeg siger? Det er sådan overhovedet ikke det samme, men okay. Kom så, Markus, ned og vis ham, hvem det er, der har bukserne på. Det er i hvert fald ikke mig. Nå, det var ikke det, jeg skulle. Jeg har nu været misforstået eller andet. Nej, det var lidt meningen, at du skulle være den seje dreng. Så må jeg være den seje dreng. Lo. Satan, han er godt nok. Der er mange. Men er han svær, siger du? Nej, han er bare lidt stærk, som... Men du er den stærkeste dreng. Jeg er strongest boy, ja. Hvad så, høvler du? Ja, det er sådan lidt 50-50 nu. Du vil komme og sige til mig, at du får smæk. Nej, ikke helt endnu. Altså, den er ikke, den står lige. Er det godt nok? Det er fint. Så længe du ikke er helt nede i koldkælderen. Ikke endnu. Au, der døde min nakke. Oh shit. Ja, han gav op. Ej, what? Det er det, jeg sagde. Sikkert er du går i gang med at kæmpe, Mark, hvis du var da helt vildt. Ja. Yeah. Hvordan går den her kamp her så? Den går noget bedre, fordi de har næsten ingen nogen units. Der dræbte jeg lige deres lizard skydemænd. Uff. Men er det min tur. Jeg skal lige færdig med at kæmpe. Prøv lige overveje, hvor meget guld du får om dagen. Ja, det er rigtig meget. Så du kommer til at blive min nye sugar daddy. Ja, når man har været meget i krig, så er man jo også meget fattig. Nej, sådan plejer det ikke at være. Nej. Nej, han kommer over til min base. Oh shit. Nej. Fuck, han er mange. Så det er ikke lige nu, med hvor jeg skal ned og sige Jo, du må gerne hjælpe mig lidt. De er lidt stærke. Nej, men det er ikke det, jeg tænker. Mito. Ja. Laver grøn nogle ting, han ikke må. Ja, han er klam. Ja, og han stjæler mine baser. Ja, det har jeg forstået. Den del har jeg sagt ja til. Ja, så nu er jeg jo fattig. Jeg har jo fået et vildt overforbrug, fordi jeg havde så mange penge.
Markus, hvad nu hvis Grøn han kommer hen og siger hej til mig? Jamen, så må du jo kæmpe mod ham. Jeg har ikke forberedt en tale. Nå, det stod på min to-do-list, jeg har bare glemt at gøre det. Vi er samlet her i dag. Nej. Oh, nu kommer han næste. Vi er ikke samlet her i dag. Hallo, jeg var ikke klar. Ja, kom. Ej, hvor var det der godt nok ulækkert. Jamen, så kan der nå dem der i det mindste. Det er fordi hans dragonfly, halløjse, de kunne flyve lidt længere end det, jeg lige havde anticipated. Det var ikke så godt, de flyver rimelig langt. Hvad fanden er nu det der for, når sådan her skal han putte på den der? Og der døde hans vampire lord til det mindste. What the fuck var det der? Smækker han der, eller hvad? Nej, han brugte bare et eller andet angreb, som så han skadede alle undtagen undead. Fedt. Ja, det var lidt, lidt rip. Lad nu være med at bruge det der angreb! Han gør fucking nas, Markus, og jeg skadede ikke en skid på ham. Jamen, der haber du. Det er lige før. Gunnar feels that the odds are overwhelming. Ja, yeah, let's retreat, man. Fuck, han gjorde nas lige pludselig. Det var da helt åndssvagt. Men sådan, vi vinder. Ja, vi gjorde. Helt indtil jeg lavede en Don Goof. Hey, nu går han mod mig. Jeg tæsker ham for dig, eller... Ja, færdiggør arbejdet. Nu så gør han. Hvis han bliver ved med at bruge det der ånd. Og det var ham, jeg tæskede en gang før. Han kom tilbage for revenge. Mhm, og så fik han det på mig. Og din fucking luder, skal du dø eller hvad? Nej, det er virkelig lidt pittefod, at jeg ikke kunne nå hele vejen. Nej. Kan du godt dræbe ham så? Ja. Ham der, jeg er på vej ned til ham, kan jeg sagtens snakke. He got a pack of gnolls and few zombies, that should be easy. Easy. Jeg mener, han har et eller andet magic piss, der gør nullerne eller. Men den der spil der, ham der han brugte, det var bare sådan, det her, det skader alle sammen, der ikke er undead. han var ikke lege alligevel. Øj, så nu skal du nok op til basen. Jamen, jeg kan godt nå ham. Nu skal du se her, Markus, så siger vi lige... Nej, nej. Men ham den grønne? Ja, det er sgu ikke den grønne. Nej, det er det ikke. Ham den grønne, der er lige ved siden din base. Er der flere units i din base, Søren? Markus, du skal ikke tænke på det. Så lad være med at tænke på det. Måske der er lidt problemer alligevel. Kunne det så godt lyde til, at der var lidt problemer? Ah, nej, det er bare fordi, at nu når jeg skal synge, og ikke ved, hvad jeg, eller nu når jeg skal nynne, og jeg ikke ved, hvad jeg skal nynne om, så er jeg sådan lidt panisk. Det er bare panikanfald i ikke-vidning af, hvad man skal nynne om. Ikke fordi, der er problemer. Min tur. Jeg tror, jeg vil gerne vil have den der base igen, faktisk. Så må du gå ned og gøre noget ved det. Altså, hvordan går det? Ja, det skal udmærket. Skal også bare lige tænke på, at der er en grøn lad lige over den base der. Ja, jeg går klar. Super. Så bare lige være sikker på, at du er indforstået med det. And it's mine. Så bare gem dig dagen som en eller anden lille kujon. Var det på din to-do-list? Ja. 1. Overtag base. 2. Vær en kujon. 3. Håb på det bedste. 4. Spørgsmålstegn. 5. Profit. Ja, lige præcis. Spændt på at se, hvad grønnes næste træk det er. Tænkte nok. Men kan du ikke overtage den igen? Jo jo. Ja ja, kom nu tættere på, man! This is the part where we wait because it is the calm before the storm. Zap! Kan du fandme lære det? Zap! Det kan vi fandme lide det her, Markus. Vinder du allerede base defenden, eller hvad? Det er dem, der redder min røv lige nu. Jamen, du skal jo ikke ramme det samme sted i væggen. Det er jo ikke sjovt. Hvad lærer? Hvad laver han? Jeg forstår seriøst ikke hans taktik lige nu. Jamen, jeg kan se nu her på det hele, jeg har vundet. Jeg sagde jo, jeg havde styr på det, Markus. Ja, ja. Oh shit, han er inde i min base. Oh nej. Nå, der døde han. Ham er inde i basen i hvert fald. Så har vi kun 3 zombier tilbage. Ej, han gav op. Jeg mistede kun én harpy. Åh, det er til at overkomme. Mhm. Jeg det er dig, der er krukke, manden. Jeg har ikke nogen krukker. Jamen, så må du gerne få nogle krukker. Kommer der også en anden biokant til. Men du skal nok give han drager ham der. Nå. Det faktum, at han allerede har drager, det kan jeg ikke lide. Hvor mange penge skulle du have? Bare en røgfuld. Jeg skulle... Ja, okay. Jeg kunne faktisk penge. Godt bruge noget hjælp. Ellers så kunne det være galt. Ham der den... Oh god. Ja, yeah, ham. Nu kommer jeg ned og hjælper dig. Men hvad med Søren? Ja? Hvad med ham? Han gav noget ned til din base om 2 ture? Ja. Hvad er din strategi at overtage grønnes base? Nej. Jeg ved ikke, om jeg har nogen strategi lige i øjeblikket, Markus.
Men du kan være tryg. Vælger du at stole på det? Ja. Det skal du ikke gøre. Jeg kommer ned og hjælper dig i hvert fald, det er første punkt. Venskab frem for alt, Mark. Så skal du bare på din base derop. And that's a big problem, because I can't. Men jeg ham der, Shi, han ser sjov ud. Jamen, jeg kommer op og hjælper dig, Marcus. Hvad er din plan? Er det fordi, du vil genovertage den? Tror du selv på, at jeg har en plan egentlig, Marcus? Ja, sådan semi. Super. Det begynder jo det hele nu her, det er, hvis jeg taber. Du kan ikke tabe mig, ham der. Jo, fordi han har det der lort, der bare går næs. Fuck, I tog så ikke tilbage regroupet. Det havde jeg allerede gjort. Jeg gav dig en milliard penge. Ja, jeg har allerede regroupet. Det her, det er det units, jeg har. Så det er alt eller intet nu her. Er det ikke særlig mange, eller er det bare mig? Jeg tror bare, det er dig, fordi det her, det var alt, hvad jeg kunne købe. Jeg kan fortælle dig, hvad jeg har. Men de der trekuldedyt, der har jeg 97. Jeg har 40 harpies, 6 manticores, 16 medusas og 28 øjenhaløjser. Så det burde være okay. Altså der er 134 skeletter nu, og så er der 13 af de der andre nogen. Åh, det burde du godt kunne lade sig gøre, tror du ikke? Jo, det burde, men de der skeletter der, de gør altså bare nas, Markus. Slå dem først. Det gør jeg også nu. Vi kan godt blive enige om, jeg havde 96 af de der trækuldyts, ikke? Mhm. Nu har jeg 56, og det var et slag for skeletterne. Han dræbte lige en enkelt manticore med et slag. Det er sådan cirka så nas, de gør, men han tabte. Nu kommer der en grøn mere, Markus. Grøn mere? Op til dig, eller? Nej, hernede, hvor du havde din anden base. Yeah, I am known. It is known. Is known is written down onto the checklist. Jo, oh, altså, den kamp der, den tror jeg i hvert fald ikke, du vinder, hvis jeg skal være helt ærlig. Nej. Det var jeg godt klar over. Den der, jeg også havde derhen, det var også bare en scout. What the da? Hej, venner. Skal vi snakke om det? For jeg er bare så klar til at snakke. Er du bare så klar til at snakke, eller hvad siger du? Ja, fordi jeg er ved, ligesom nogen af hans synes. Nå, der. Ja, okay. Og sikker på, at du kan vinde den der, Markus. Jeg er sådan lidt perfekt, hva'? Ja, ikke god, ikke? Wow, the lightning bolt. Den er fandme krass. Den kunne jeg godt tænke mig. Er det noget, han brugte mod dig, eller hvad? Ja. Åh. One shot er lige min unit. Nå, altså det er nu her med, hvor du skal sige til mig, at alting helt under kontrol, og du nok skal klare det. Jeg har alting ikke under kontrol, og jeg klarer det ikke. Minus ikke. Det koster for meget, alt det der pis. Har ikke noget. Hvad mangler du? Sand. Der er ikke mere sand. Men er det ikke dig, der er Sandmaster 2000? Ja, men det er ikke mere nu. Hvor meget sand skal du bruge? Fem. Jeg kan kun give dig 3. Kæft, den er lightning bolt længere end Nas. Er du på on the losing side? Må man godt nok sige. Du taber til Nagasaki. Ja, det gjorde jeg godt nok. Vi har ikke bare lidt mere end bare et problem. Vi har lidt mange problemer, synes jeg. Hold du bare øje med din base, så skal jeg nok klare min. Er du sikker? Ja. Okay. Det vælger jeg at stole på. Det synes jeg også, du skal. Den havde jeg ikke lige tænkt igennem. Jeg er ikke helt god, den der, Markus. Jeg må bare håbe, at han ikke har gået just nok til at kunne nå lige, altså hele vejen op til din base. Så hvis de to grønne, de tager op til mig nu her, så er jeg død. Nej, nu tager han min anden på. Jeg lige håber på, at han ikke kunne nå mig. Nej, fuck nu det. Det er bare en scout, så det er okay. Haha, jeg gjorde det samme, som de plejer at gøre med mig. Brugte Magic Arrow på en af hans units, og så bare flygt. Sådan. Så han mistede faktisk units på at gå imod mig. Like a real man. I am like a real man. I er ikke engang på vej op til mig. Okay, I will live another day. Okay, jamen i morgen, der er jeg godt på, at jeg i hvert fald til noget stort. Altså, hvad er status? Status er, at det bliver lidt spændende, ja. AKA hektisk. Vi har virkelig mange problemer lige i øjeblikket dernede, Mike. Har du set, hvor mange units de har? Og hvor mange, eller hvad hedder det, hvor mange heroes de har, hvor mange units de indebærer? Hvem? Jeg skulle da fjenden. Hvem er dem? Der er mange af dem. Ja, det er det, jeg siger. Har du set, hvor mange der er, og hvor mange units de har? Ja. Jeg kan tælle mig til, at der er 6 heroes, og de er alle sammen OP. Hvis du kan, hvis vi kan deles lidt om dem. Det skal jeg nok være med til. Jeg er nok bare lidt nødt til at vente til i år morgen, før jeg kan gøre noget. Jeg er sgu ikke nogen særlig stor trussel i øjeblikket. Hvad fanden med mange skeletter ham der, Markus? Ham der Shi. Jims, hvordan havde du på det? Der har jeg 2 af. Jeg mangler 2, så jeg kan få min sidste unit. Super. Får du 2 af mig. Ui, han blev sgu bange for dig. Nu løber de bare den anden vej rundt om. Jeg tager min base. Det er knap så smart. Kan du have hjælp til dem? Nej, det er fint. Hvis jeg dør, så dør jeg. Det var ikke et nice spørgsmål. Det får du. Du kan ikke nå ham. Nej, men jeg kan gøre ham bange. Hvad fanden skulle det hjælpe? Så løber han væk. Så har du til i morgen. Han har ikke noget. Det kan faktisk godt være, at jeg godt kan nakke ham. Han har ikke noget ranged. Kan jeg tage dig dit ord på det? Nej.
Skal du ikke gøre? Markus, spil din kort rigtigt. Og beskyt dig selv. Jamen det ved jeg godt, jeg har styr på det. Hver mand for sig selv. I morgen der kan jeg få nye units. I know. I know, men okay, hvis vi lige, vi sætter os ned, og så laver vi lige noget. Okay, vores to-do-list den siger, vi begge to, vi skal overleve, korrekt? Mm. Det er punkt 1 på dagsordenen. Punkt nummer 2, det er de tre spørgsmålstegn, og punkt 3, det er så profit. Vi skal finde ud af, hvad de tre spørgsmålstegn står for. Det er, at jeg løber tilbage, og så skræmmer ham væk, fordi jeg har flere dage at løbe på, så jeg kan nok nå at købe nogle units, og det har du ikke, du har ingen... Og jo, du har også de der handsker der, har du ikke? Har du stadig dem? Okay, ved du hvad, prøv, giv det et forsøg. Jeg kan løbe helt derhen. Okay, vi håber. Se. Åh, nice. Fedt, Markus. Slagplan, succes. Nu står du i vejen, så jeg er nødt til at bruge 2 dage på at løbe hen til mig selv. Undskyld. For helvede, Markus. Er det egentlig ikke det længste, vi nogensinde egentlig har kommet i Heroes? Jo. Hvad så vinder du? Problemet er, at jeg mister bare rigtig mange mænd i processen. True. Kan du gå nedad måske, Markus? Hvor mange units har du? Ja, okay. Det er fordi, der er nemlig ham der Cleavis. Og så kan du måske også overtage den der Dark Eternal. Deres base. Jamen, jeg kom. Ja, min hest faldt i så. Så træk din hest op igen, Markus. Jeg er ikke til, at den hest den skal ligge dernede og døs. Ja, så hvis du vil have mulighed for at være en rigtig god guttermand, og så sende nogle gems, hvis du har mulighed for det, og nok til rådighed. Ja, det er nok... Tak. Det er helt perfekt. Kommer de snart? Det kommer! Ah, det kommer, det kommer! Skal du hjælpe? Jeg synes ikke, du har været hernede og kæmpe med mig endnu. Hallo, jeg arbejder på sagen, okay? Gunnar kommer, når Gunnar kommer. When Gunnar is downtown, Gunnar is going to flick you fuldstændig. Gunnar is here to fuck some bitches. Jeg tror godt, jeg har fundet ud af, hvad det egentlig er, jeg gør fejl her, Markus. De ting, jeg gør, de er ikke drastiske nok. Der skal mere drastisk handlekraft på mit værk. Så går du lige ned og overtager Grøn, så skal jeg nok holde resten. Han har rigtig mange mænd heroppe. Det kan jeg se. Jeg ved ikke, siger du, han er på vej op til... Oh, shit, that's a problem. Jeg ved ikke. Okay, du kan... Du kan dræbe ham der, men dræbe på 2 grønsbasikere, det vil være fucking lækkert. Jamen, jeg har også mine problemer herovre, jeg skal tænke på. Så er vi fat med klar. Flækker vi dem fuldstændig nu, Markus. Ellers er det omvendt. Vi ser, hvad der sker. Oh shit. Au. Okay. Skal du have noget sand? Mhm. How much? Det var for langsomt til at svare. Okay. Ham der Cleavis, han er også på vej hen. Ja. Kom der. Oh shit. Nu mister vi meget af vores vision. Så hvad står der på to-do-listen nu, Markus? Der står bare, at jeg skal turtle. Er det okay? You need to turtle, man. Jeg bliver taget med en sandmin hernede nu. Så er du også ved sand tør? Nej, jeg er rigtig sand. Sand er mig her rigelig af. I vil gerne op og lege med mig nu. Men du er ikke typen, der gerne vil lege tilbage igen. Lidt. Er det lidt endnu? Din tur. Det er shit, der kommer op og lege med mig. Jeg tror også, Nagasaki han også gerne vil op og sige hej. Har han fået nogle units igen eller hvad? Både Nagasaki og Shidi har begge 2 fucking mange units. Hvad er det for noget... bullshit? Det er noget tier lord. I er meget våd, jo. Meget våd efter mig. Kan de godt lide dig eller hvad? Ja, Nagasaki han er op til mig igen og så. Skal du vente til i morgen, eller er det for meget at bede om? I morgen kan jeg måske godt lige klare mig. Det er fandme også et stort måske. Nu har jeg trykket på vent. Eders hjælp er ikke til at tilbyde efter Eder har trykket på sovknappen. Lad os se hvad de gør. Kommer en masse nu. Jeg ved, der kommer nok sagt. Marius, jeg har lidt en idé til noget, som du måske godt kan... Nej. Nej, alligevel. Og nu er de også på vej ind til mig. Jo, det er. Altså, kan du klare Nagasaki? Som i, at det er et stort runge. Ja, selvfølgelig kan jeg det, eller... Måske. Stort runge, ja. Okay. Jeg tror på et tidspunkt, så skal jeg se nogle videoer om, hvordan det egentlig er, man klarer Impossible. Eller så skal jeg bare selv sidde og game fuldstændig. Jeg skal have 1000 timer i Heroes. Easy. Good luck. Tak. I needed it. How goes, Markus? Det der store runge, ja, ikke? Ja. Det kan godt være, at vi genovervejes. Ja. Nu har jeg lige taget min suitsko på igen, Markus. Nu skal vi nok vinde. Nu bliver det seriøst. Ja, lige præcis. Se på lyset, Markus. Hvis Nimbus han ikke når op... Men der vandt jeg. Uff. Markus, tænk på, hvis Nimbus han ikke når op til dig og siger hej nu, så kan du købe units i morgen. Nå, nu må du gerne komme sådan ASAP. Jamen, det eneste problem er bare lidt, at jeg selv har nogle problemer, jeg lige skal tænke på. Så må du være mand for sig selv, og så vil jeg sige, er det ikke sådan en plan? Jo, fordi at jeg har nemlig lidt 2 heroes, der er på vej op til mig lige nu.
Som du også selv siger, Markus, det er a little bit too close for comfort. You har du gems? Jeg mangler 4. Jeg har 0. Pis. Jeg sendte dig, der er mig alene til min gems, der er ja, men det var før jeg kunne opgradere, fordi jeg ikke selv får gems. Men jeg kan godt være smart. Hvor mange skulle du bruge? 4. Nu har jeg sat med heller ikke flere ressourcer, Markus. Kæft, du har lidt units tilbage. Holy shit, Markus. Jamen, jeg sagde jo, at det var ved at være sådan lige til en spændende side. Så prøv at se, hvor mange units han har. 18 af dem, 15 af dem, 84 af dem, 8 af dem og 4 af dem. Okay, det burde ikke være noget problem. Som udgangspunkt. Ajit, er det din? Ikke mere. Nej, det kan jeg næsten se. Jeg skulle bare tjekke, hvor mange units han havde. Oh god. Oh god. Hvad nu? Nej, jeg har bare lagt mærke til, at Sheehan er tilbage. For at hæve. Jamen adios, baby. Lad os se, hvad vi kan gøre. Næ. Eller jo, måske. Okay, det var rimelig vigtigt. Hvad så? Oh shit. Han brugte lige Earthquake. Nå, men jeg dræbte one-shotet bare lige alle hans drager. Ah, nice. Der er lige et trompetspilleri. Jamen, det er fordi, nu kommer hans vampire lords ind. I see. Me no likey. Er du så klar på, hvis Nimbus han kommer ned og flækker dig nu? One at a time, please. Jeg vandt. Nice. Men jeg jeg er 19 Iron Golems tilbage nu. Den er ikke helt god. Nej, så din hjælp er appreciated meget lige nu. Bare tæv de to derovre ved dig. Tak. Okay. Let's go, man! Og du skal fandme have meget sand. Og du skal have Mage Guild 2 også. Yeah, I know. Man fucking bare flækkes. Så bare fucking dø! Minotaur, bang! Zap! Hvad vil du mig? Fucking dø! Haha! Tænk det nok. Din svans! Dø! Tag for kraft den ene efter den anden her. Hvor er det godt? Jeg er lige i gang med at sætte tactics op, som så han ikke fucker med min hjerne fuldstændig. Gør vi sådan her, sabber vi lige morgenkåbemændene. Skal vi have hans dræber, vi hans fucking mand. Nimbus, kan du gøre noget ved ham tilfældigvis? Hvad for noget? Nimbus, kan du gøre noget ved ham? Jeg kan prøve. Jeg ved ikke om, jeg kan ikke nå ham i den her tur i hvert fald. Men ham her, han bliver fucking flækket lige der, hvor det gør mest ondt. Hvis vi dræber Nimbus, så har vi dræbt hele deres frontline. Der er ingenting tilbage. I gotcha. Så har det ikke flere units overhovedet, tror jeg. Fucking smækkede ham så hårdt i numsen, at han begyndte at bløde. Let's go! Det der, det er farligt, man. Jamen, prøv, hvis han dræber mig i basen, så kan han ikke... han kan nå mig her. Fair nok. Jeg håber lidt, han overtager din træmin og ikke har god juice nok til at gå hen til... Nej, han var mere interesseret i basen. Ikke nok. Ja. Men hvad havde han så... Han lod ikke noget ligge derinde. Jo, han gjorde. Det kan jeg ikke se. Han lod hele lortet ligge. Hele fucking pisset, og jeg har ikke god juice nok til at gå hele vejen derovre. Nej, men du skulle nok bare have givet mig units, for jeg har rigtig mange, jeg er rigtig stærk, og har rigtig bedre stærk i one shot. Så nu det bliver din tur, så kan du nå ned til mig og så ind på din base bagefter? Jeg kan ikke tvinge dig til at give mig units. Er det ikke sådan, det fungerer? Jeg skulle have tænkt på en bedre slagplan. Nå, vi ser, hvad der sker. Kan du nå op til mig? Nu er du lige, det kan jeg faktisk godt. Ja. De er jo gode mand. Sådan, ja tak! Og det der med, hvor han flækker mig på vejen. Jeg tror, du står i vejen nemlig. Nå, gør jeg det? Det gør jeg sikkert. Står jeg i vejen? Nope. Nice. Kan du nå derned? Mangler en. Oh my god! Sådan! Ja, jeg tænkte nok. Retreat instantly. Kan jeg godt gøre det i taktisk egentlig? Det ved jeg sgu ikke. Sådan. Det kan jeg faktisk my godt. Bad. Nå, gør det. Sådan. Easy. Haha, Gunnar er stadig i live. Jumper førfekør. Lige nu her, der skal jeg bare lige blive siddende herinde. Så må du klare dig derovre. Kan du se, at han har nogle units ind i min base? Det kan jeg nemlig ikke. Han har vampyr. Vampire Lord som det eneste. Jeg kan bare ikke se, hvor mange. Nej, egentlig. Ja. Mistakes were made, Nimbus. That's my base, please. This is my base. Lad os se, hvad der sker. Nu må jeg se, om du kan bruge mine units ordentligt. Og bare rulle hans hæve for mine units, så det skal du ikke være bange for. Den ene unit, jeg havde, der var min. Ja, jeg skulle lige til at sige, du har jo kun en enkelt af din. Jeg fik ham, hvis vi lige skal mødes på midten, nemlig, kan du få dine units igen. Så du mødes bare på midten, eller hvad tænker du? Ja. Okay, super. Kan du ikke gå ud med Gunnar, fordi hvis du taber, når du er i basen, så mister du din hero for altid.
Og lige nu ved du det, okay? Ja. Der er lidt problemer. Hvad skal det sige? Det skal siges, at der er en hero op ved mig. Ja, ja, men han er ikke særlig stærk. Har du ikke set det? Jo, det har jeg godt set. Så du vil have, at han skal overtage min borg, og så købe alle mine units i morgen, og så bliver jeg fuldstændig flækket. Fuck. Kan du købe en hero med nogle units, fordi at han har meget få units? Kunne vi mødes på limitet, eller? Ja, jeg vil gerne have mine units tilbage på en eller anden måde, men det bliver ikke lige nu. Jeg skal lige destroy the threat først. Oh shit, jeg bliver nok nødt til at låne din units lidt nu, er det okay? Ja, det er bare jo. Hvis du får secured dine units. Ja, jeg har lige købt ny, så. Kan du komme over hen din gamle? Ja, ja. I have money, nee. I have money, nee. Hey, han træd. Nu kommer der en anden en. Nej, er han stærk? Ad. Er han stærk? Mhm. Der stod der ikke lejekontrakt nogen steder, der. Hvor stærk? Haha. Meget stærk. Jeg prøver bare på at virke lidt selvsikker her. Nej, den må ikke skyde to gange. Lad være. Nu er der hul i den. Oh god. Han har også det der snaske sauce med at alle undead tasker. Fuck. Nu forstår jeg bedre din slagplan, Markus. Jeg ved, hvad du havde gang i. Du har ikke sendt nogen hero ud. Nej. Men det er det, jeg siger, Markus. Jeg ved, hvad din slagplan det var. Hvad er det? Fordi at jeg havde tabt de to andre gange, så ville du også have, at jeg skulle tabe den her gang ved at stjæle alle mine units. Ja, det kan vi godt sige. Skete er sket. Jeg prøver på at holde stand så lang tid som muligt. Jeg skal nok klare det her. Jeg er alt for selvsikker, hvad det her det angår, fordi jeg mistede lige en masse af mine units lige der. Jamen, skal du have noget kommentator hen over pisset? Ja. Som situationen står ude på lige i øjeblikket, så får jeg røvpul, som jeg aldrig nogensinde har fået røvpul i hele mit liv. You have been eliminated from the game. I have been. This is not so family friendly content.